Nå, ja, okay. Beregn, hvordan disse udgifter forholder sig i procent i forhold til den månedlige indkomst. Boligposten er 27,6%, øvrige faste 12,4%, gælden er på 3,5%, transport er 8,2%, mad er 17,4%, hunden er 3%, og diverse er 52,2%. Hvordan synes du forholdet mellem indtægter og udgifter er? De bruger 24,3% mere af deres indtægter, end de tjener om måneden. Det svarer til 9.768 kroner. De bruger for meget om måneden, og det er jo alt for store udgifter i forhold til deres indtægter. Det er fordi, de har for store udgifter i forhold til deres forbrug, på grund af at de har alt for stort forbrug ved diverse post på 21.000 kroner. Jeg kan slet ikke. for fanden. Okay, sammenlign det unge pars udgifter til mad og bolig. Passer det med denne tabel? Danskernes privatforbrug i mad er 14,2%, og parrets forbrug i mad er 17,4% af deres månedlige indtægt. De bruger 3,2 procentpoint mere af deres indtægter på mad end den standard dansker, fordi de bruger mange penge på mad, fordi de ofte tager på café, fastfood-restauranter og sparer ikke sådan penge på mad. De køber meget kvalitet mad og giver ikke rigtig efter tilbudene. Og danskernes privatforbrug ved boligposten er 19,2%, og parrets boligpost er 27,6%. Det udgør en forskel på 8,4 procentpoint. De har en meget stort lån på huset, hvilket er årsagen til de forhøjede boligudgifter. Hvorfor har disse typer mad og bolig af forbrug ændret sig så meget siden 1948? Fordi at i 1948 var boligerne betydeligt billigere, og der var mange, der boede i sådan små huse i forhold til en stor familie. Så det vil sige, at de brugte ikke særlig mange penge på husene, men de kunne jo godt være en stor familie også. De var meget større familier dengang, så derfor har de også et større forbrug af mad. Ja. Skal vi stoppe? Nej, du skal blive ved. Okay. Det er din tur. Jeg ved ikke, hvad vi kommer til. Der. Er det den undersøgelse der? Ja. Kan vi ikke stoppe den og så tage den i en ny?